Ja, hej med jer. Tid til et urnørderi. Jeg er sådan skruet sammen op i hovedet, når jeg arbejder med min hobby, så mange gange så laver jeg mit eget værktøj. For eksempel så ved jeg, at nogle uger kan være utrolig svære at trykke bagkassen tilbage i, altså efter et batteriskifte, så kan den her være virkelig en trælsen at prøve at mase sammen igen, og man kan jo købe alle mulige værktøjer til at trykke det sammen med, og man kan også lave sit eget, ligesom jeg gør. Jeg tager noget, en stum nylon og drejer ud og fræser lidt, og så har jeg lavet sådan, at bagkassen den passer 100% her i, og det vil sige, at den kant, der er rundt her, altså lynetten, den ligger hernede i kanten, som også er passet skrog til. Således at når uret ligger fast her, så er det ret godt styret, og der er fræst ud her, så kronen ikke bliver skæv, når man trykker på det. Så vil jeg egentlig gerne have, at jeg kunne trykke det sammen herhjemme, og derfor så har jeg lavet sådan en lille part her, der går op i søjlebordmaskinen, og den her, den kan så bare trykke ned på. På den måde kan jeg egentlig bare bruge min søjlebordmaskine som sådan. Altså den har nogle udvekslinger, og på den måde, så kan den trykke med den kraft, der skal til, og så siger det klik, og så er det, som det skal være. Når man skifter batterier på sine ure, i dag er det forholdsvis let at gå op og købe batterier. Altså de har mange af de her knapcellerbatterier. Går man ind til uremæren, kan det godt være, at man får en anden kvalitet, det vil jeg slet ikke udelukke, men altså, det er ikke så meget det, man skal give uremæren, han har sagt, for at smide et andet batteri, det synes jeg egentlig er fair nok. Men det er mere irritation over, at man skal ind og have sat nyt batteri i. Jeg har ganske få batteriure, og et af dem, som sagt, den her Timex, som jeg er rigtig glad for, er et af de ure, hvor jeg selv skifter batteri. Det er ganske pænt og nydeligt lavet, og bagkassen her, det er måske også derfor, den er så svær at få af, den er enormt kraftig i forhold til måske nogle af de andre ure, jeg har. Jeg bruger et værktøj til det, sådan en speciel bagkasseåbner, eller hvad man nu kalder det. Det ligner sådan lidt sådan en lille kniv, den er altså ikke skarp på nogen måde, den er poleret, og den kan man så sætte ned, og der kan man gå ind under. Der er som regel et eller andet sted på uret et lille hak, som gør, at det er der, du skal åbne. Og i det her tilfælde der sidder der et lille hak hernede på det her ur, det vil sige, at jeg kan lægge den her over og køre ind under, og så kan jeg altså klikke den op. Nu vil jeg ikke gøre det, fordi at den er virkelig stram, den her, så der skal altså tages rigtig, rigtig godt ved her, når jeg skal prøve at åbne uret. Så siger det klik, og så går det op med. Det, man skal være opmærksom på, når man tager det af, det er, at pakken ikke har, altså at den stadig ikke sidder, hvor den skal være. Ikke noget med, at den er siddet skæv. I det øjeblik, man så trykker sammen, så maser man pakningen i stykker, hvilket er træls. Og så er der selvfølgelig også det at sige til det, at når man selv skifter batteri i de her uger, jamen, så vil man jo ikke. Altså, jeg har ikke nogen pakninger liggende, så hvis det går galt, så må man gå til urmæren med det. Så det er sådan noget, hvad skal man sige, nørderi og det er sjovt bare at lave det selv. Det er jo ikke noget, der tager lang tid, når man er vant til at arbejde med sådan nogle maskiner. Noget andet, det er selvfølgelig værktøjerne. Og jeg ved ikke, hvordan I har det, men man har en frygtelig masse. Det ender altid med, at man har en masse uger liggende i kassen. Og nogle af ugerne er, det er ikke noget, man går med mere, det er bare noget, der ligger der, og man kunne i og for sig, ja, så kunne man jo tage en bagkasseåbner af den slags, en helt billig en, eller også kunne man bruge sådan en af plastik, og så kunne man egentlig åbne sin bagkasse via den her. Nu er det ikke, fordi det er så svært at åbne de her kasser. De kan godt sætte ordentligt, virkelig, virkelig godt fast, men for det meste, så er det forholdsvis enkelt at åbne den. Og det er egentlig ikke noget, jeg sådan praktiserer med mine ure ellers. Nogle ganske få gange har jeg åbnet et autentikur, og jeg har også prøvet at justere det. Men ellers, når der er garanti på, så vil jeg ikke pille ved det. Men det er forholdsvis let at tage kassen af, og så har man så sit værk liggende herinde. I det her tilfælde et kvartsværk, og der skal et lille batteri i, og så kan man få det til at gå igen. Det er selvfølgelig sådan noget, det ender som regel altid med at bare komme til at ligge, fordi man får sgu ikke skifte det batteri.
nødvendigvis. Og ja, det gjorde man jo nu nok, hvis det var det eneste ur, man havde, men ellers så er det ind til urmæren med det og få nyt batteri, og man kan, altså, jeg synes godt, man selv kan gøre det. Hvis man ikke er alt for fumlefinger, så kan man altså forholdsvis let skifte sådan en batteri, og det koster ikke alverden at købe det ude på nettet. Det, man skal sikre sig, det er selvfølgelig, at man får fat i det rigtige batteri, og der kan selvfølgelig være en lille smule forskel på lige at få luret, hvad er egentlig det rigtige batteri til uret. Så en anden ting, jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer gerne lige at rense kanten rundt for skidt og lort med en lille vatpind, og så smører jeg lige pakken igen, så når den er okay. Og så kan det som godt holde et stykke tid igen. Så knokkelspænder jeg aldrig uret, men omvendt så er der jo heller ikke noget garanti mere på, at uret er vandtæt. Så man skal selvfølgelig lige passe lidt på, men det der med, at man fuldstændig knokkelspænder uret, der kan man godt beskadige pakningen, altså næsten, og på den måde ødelægge den. Så det er jo lige det med, hvor meget skal man egentlig spænde. Men ellers, jeg synes ikke, det er sværere end at tage låget af en pakke smør eller som sådan. Altså det, for mig der er det ikke, altså det, jeg synes ikke, der ligger noget i det, og andre vil simpelthen overhovedet ikke røre ved det. Man kan også, som det her ur, også en anden måde at lave det på, man har lavet sådan en helt decideret, super let måde at skifte batteriet. Man har simpelthen lavet sådan en lille ekstra knap her, der lige skal skrues af. Og der kan man så tage en mønt. Mønten har det problem, at den mange gange ikke passer helt perfekt ned i. Så man kan også lave sit eget værktøj her. Og det er nok også de færreste, der vil give nørd med det. Men altså, det er ikke, vi siger ikke noget, der tager lang tid. Og så har jeg et værktøj, der kan åbne for rigtig, rigtig mange andre. Altså det her, det er jo ikke den eneste, hvor man skal skrue et eller andet klap af på den her måde. Der findes en masse andre, hvor man også gør det. Sådan. Så er man egentlig inde ved at smide nyt batteri i. Og så kan den her Timex Explorer køre lidt videre. Så er der det med pakningen. Pas godt på, at den bliver lagt ordentligt ned igen. Og lige få fedtet den ind, således at den ikke kommer i klemme. Og på den måde holder det længere tid, så... Yes, det var egentlig alt for mig nu, men jeg tror ikke så meget, der var andet, jeg ville vise. Det var sådan lige lidt nørderi, og når jeg er i det humør, så kan jeg lige så godt tage det hele med her. Men skal jeg opfordre folk til at skifte batteri? Jeg tænker dem, altså det gør folk helt af sig selv. Dem, der gør det, de kan finde ud af det, og dem, der ikke tør røre ved det, de går ned til urmæren og får dem til at gøre det, og det må jo også være det mest korrekte, hvis man er bange for at pille ved det. Så det var alt for mig, og jeg smutter igen, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.